studerer, vi læser, vi for at få en større hjerne? Det tror jeg ikke. Jeg tror, at vi studerer for at blive klogere på, hvem vi selv er som mennesker, og hvad det er, vi gerne vil bruge det forbandede og smukke liv til. Og derfor handler det at studere selvfølgelig jo vel om at læse sine pensumlister og tage sine eksamener, og meget gerne til normeret tid for min skyld, og også meget gerne med de højst mulige karakterer. Men der er mere til ligningen end bare eksamenerne og karaktererne. Fordi vi bruger denne hjerne til at studere også vores eget liv, og finde svar på, hvad det er for et liv, vi gerne vil leve, hvad det er for nogle værdier, der skal dominere vores liv, for vi bliver i stand til, i ny og næ, hvis ikke ofte, at følge fornemmelsen af lykke i et ellers godt liv. Jeg kunne ikke forestille mig noget mere absurd end kandidaten, der står med kandidatbeviset, men uden smil på læben, uden at være glad over, hvem han hun er, og uden at have en fantastisk tro på, at fremtiden kommer til at byde på forfærdelig mange flere succeser end nederlag. Så de 5-6 år, man får forærende til at studere, handler om at studere sig selv som menneske, og den virkelighed, man som menneske står i et skæbnefællesskab med. Det er det, vi har hjernen til, og det er det, vi skal bruge den til.